stærkt med at hoppe på noget, der kan vælge. Hvad hvis jeg sidder fast? Og hvad så? Jump, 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 jump. Move it all around. Jeg kan prøve at se, om jeg kan nå dine fødder, Kasper. Nej, det var det kan du med net. Prøv at se, så er der ikke særlig langt. Long down. Stjok. Fuck, det er fedt, Mads. Prøv bare og vælg. Ja. 3, Mads, prøv at se her. 2. Okay. Der er ikke særlig langt ud. Der er 1 meter ned derfra. Er du kun 1 meter høj? Nej, jeg er 1 meter og 40. 56 eller sådan. Nej, det er du fandme ikke. Jeg er en 68, så det kan du ikke være. Kom nu. Mads, nej. Så hopper jeg lige efter dig, Mads. Ej, jeg kan fandme hoppe igen. Altså, hvordan fanden er det, du lander? Lander bare lige herinde. Ja, det er jo sikkert, det gør det. Så bare gå efter den. Skal du igen? Skal jeg skulle lige se, hvordan du gør. Jumping all around. Stand out, Mads. Nej, nej. Hvad er det? Jeg er bare vildt det så. Så kom her. Bare hop nu. Hvor lang tid kan den egentlig filme? Uendelig. Så bare stop med at filme, ikke? Uendelig, det er da umuligt. Det må da løbe tør for strøm på et eller andet tidspunkt. Ja, men hvis du har en oplader i. Den der. Kom nu, Mads. Er det rigtig sygt, når man skal ind igen? Altså, det er ret anstrengende at stå og holde kameraet, så hvis I gad snart at hoppe, så ville det være ringe Stop med at filme, ikke for fanden. Der er også sagt. Ja, men... Okay. Stjok. Stjok. Og Ejner Pipans, og nu vil jeg så sige, at næste skal hoppe. Må jeg præsentere næste deltager. Det er Du skal helt. Jeg skal lige sige noget, Mads. Du skal ikke ramme dernede, du skal ramme her. Jeg skal lige se, hvor langt det er. Det gør ikke noget. Kasper, prøv lige stille dig på handballen, og se om du kan røre vores fødder. Jeg kan røre med panden. Så er der ikke langt ned. Så er du bare. Og der er ikke langt chickener. Er det os, der er chickener? Det er dig, der ikke tør nogen forlystelsesland, tror jeg. Forlystelsesland. Hedder det ikke forlystelsesparker eller et eller andet, den har den? Selv gør. Skal jeg springe først dig? Ja. Så bliver det Roselle sidst, ligesom i vandet. Kasper, du tæller. Hvorfor må jeg ikke? Nej, Benedikte tæller. Nej, jeg tæller. 3, 2, 3, nu. 2, 1, nu. Hallo. Jeg hørte dig ikke. Okay. 3, 2, 1, nu. Jeg gjorde sådan her. Okay, sidste gang. 3, 2, 1. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, nu. Det er det der skub, du gør i mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu. Altså, jeg er sikker på, at I kan røre min hals, hvis jeg stod deroppe. Eller, nej, jeg tør ikke. Der er jo også langt ned.
Jeg er også en tøs. Jeg er måske en mose. Som ikke tør forlystelser. Det vil jeg ikke have. Og hvad skal du? Ej, lad være med at få mig til at grine. Jeg ryster kameraet. Så sæt du pause. Hvordan gør man det? Du trykker på den røde prik igen. Hvordan? Hvad? Nej, men så stopper du videoen. Nej. Nå, men så stopper jeg den ikke. Okay, og jeg tæller 20, så springer du. Inden for 20. Hvis du har noget at tælle til 20, så skal du have hele mine børneopsparing. Det er i orden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Jeg kan ikke trække 12, frisk luft herinde. 13, 15, 16, 17. Er det ikke rigtig sjovt? Jo. Det er mega sjovt, Mads. Lavt batteri. Niveau. Batteri. Okay, jeg vil også Niveau. sige, 10% batteritid tilbage. Så skal du skynde dig, der er ikke særlig meget. Okay. Måske skulle man bare gøre det samme. Kom nu, tæl til 20, Kasper. 1, 2, 20 ikke? Det ved jeg sgu ikke lige. Hallo, bare gør det, Mads. Det var mega sjovt. Okay, vi skal have din telefon og dine penge, hvis du ikke har gjort det inden 20. Tæl, Kasper. Nej. Bare gør det ved 17. 1, 2, 3. Det er ikke Vil du vildt. lige have en måling, hvor langt der er? Jamen. Jeg kan godt måle. Jamen altså. Go, Mads. Det er ikke vildt. Kom så, Mads! Hallo, det der, det er ikke vildere end at gå på Kom den der. så, Det er meget vildere at Mads! gå derop. Ja, det var ikke vildt at gå på de der brædder. Kom Nej, så, men så er det der Mads! heller ikke vildt. Jo, man kunne falde igennem, helt ærligt. Kom så, Okay, det var mig, der er underlig, ikke? Men Det gør ikke ondt. Nej, hvorfor ikke? Fordi det kan du selv være. man skal, jeg tror bare, man skal give efter i benene, skal man ikke? Du skal bare give efter i benene. Hvis du gerne vil nå det, så er der altså ikke særlig meget. batteri tilbage. 15, 16, 17, 18, 19. Kom nu med. 20, det skal fejres! Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Hallo, hvis du tør at svømme der, hvor vi badede, så tør du altså også